Som den store energiforbruger vi er, så er det klart, så kommer man også til at tænke på, hvordan kommer vi videre på den lange bane med at opnå en CO2-neutralitet. Vi har valgt solcelleløsningen som den første del af rejsen, egentlig fordi at vi har et meget stort strømforbrug. Vi bruger over 10 millioner kWh om året, og en solcelleløsning, som trin for trin kan bringe os hen til en neutralitet, det har været en rigtig god måde at starte det op på. Vi har valgt energien fra starten af, fordi at vi havde en rigtig god fornemmelse for en god kemi, men også en god økonomi, og samarbejdet har kørt rigtig fint. Bæredygtighed har gennem mange år været en del af vores kultur, vores hjerte, den vej vi tænkte, uden at det egentlig var strategisk. Men det var følelser, alle vidste, det var den vej vi gik.